Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog, hvor at, jeg gerne vil vise jer en dag i teateret sammen med mig og Oliver. Jeg har allieret mig med Jacqueline, som har Malte The Pony på Instagram, så når hun kan filme, hvordan det ser ud, når at mig og Oliver tager i teateret lige fra, at jeg lige om lidt skal hente ham på folden, og så er vi hjem igen om en 2-3 timer. Først og fremmest så laver jeg lige en omgang beat balance til Oliver, så hans mave bare har det mega godt, når vi nu skal ud og køre trailer lige om lidt. Og så får han noget Gastric Aid fra Nordic Horse og noget Lipopro i. Vi gerne ja, efter sådan 20 dage i teateret, så er det sådan noget. Det var fordi, vi kalkede ham godt ind. Jeg tror, den her jakke den 100% bliver smidt ud, når teater er slut, fordi den har det altså ikke så godt med alle de der kalk, den har fået på. Og så skal man lige tage vingene af, ellers bliver de rigtig klamme. Så. Fordi Oliver han skal have det her ler på, som er her. Og præcis hvorfor at han skal have det på, det er der mange, der spørger om, men det er fordi, at det synes de er flot inde på teateret. Det er vist det der argumentet. Og hvorfor er det flot? Ja. Nu må jeg spørge teatermennesker. Så maler vi på hesten. Det er rigtig flot. Så nu venter vi på Oliver spiser, så kører vi. Hvis han nogensinde bliver færdig. Hvis han nogensinde bliver færdig. Her er vores første trailertaske. Vi har godbidder med til turen. Vi har en testepas med, det skal man jo. Så har vi det hovedtøj med, han skal have på, når vi skal ind. Og så har vi et ekstra træktår og en hårrenser hernede, bare lige i tilfælde af. Så har vi mere af det der ler der, som er godt. Skal være en hvid hest. Skal være en hvid hest. Ja. Så har vi jo malasser. Det er bare totalt her. Så går vi. Så er det tåret. Flot, Olli. Godt, Olli. Hej. Camilla skifter til køresko. Køresko. Ja. Yes. Meget vigtigt. Det er meget vigtigt, at man også ser, at jeg laver noget, ikke? Så jeg åbner porten ud over filmen. Ja. Ja. Så har vi en halv times køretur. Ah, 40 minutter. Halv time. Vi skal ind hele vejen ind igennem Odense by. Og der er ingen mennesker, der tager hensyn til os, fordi at, vi kommer med en trailer. Fordi jeg tror ikke, folk forestiller sig, at vi har en hest med ind i det byen. Tøffer vi? Ja. Yeah. Hold øje med, at det ikke kommer nu. Kører meget pænt. Camilla kører meget, meget pænt. Jeg tror også, det er det, der, at det kommer lidt bag på folk nogle gange, at når man så lige kører en rundkørsel med dig, at det går meget langsomt. Meget langsomt. Ja.
Den hest, den skal bare kunne lide at stå deromme. Ja. Den kan den ikke, hvis den bliver kastet rundt. Den kører ikke så stærkt. Hvad gør du så for at få ham til godt at kunne lide at blive andet end at, eller komme op i trænerne andet end at køre langsomt? Vi sørger altid for, at der er hø derop, og der er lidt foder derop, og så træner jeg det også de dage, hvor vi ikke kører, de dage, hvor der er pause imellem vores kørsler, der træner vi det. Og så kører jeg selvfølgelig mega pænt, fordi jeg gerne vil have, at han ikke synes, det er ubehageligt at være derom. Ja, det tror jeg primært er det. Fedt. Og hvis det er, du kan mærke, at du bliver så meget langsomt. I første gear triller rundt. Første gear. Man får rigtig nyt udsyn til her ved rundkørslen i hvert fald. Altså, man misser ikke, hvad der sker rundt omkring. Man kan se alt ukrudtet her. Det er lige noget BMW derinde, hvis man har til det. Kan du egentlig fortælle lidt om, hvorfor det er, at Oliver er med til det her? Ja, så Oliver er med, fordi jeg blev kontaktet i vinters omkring, at de skulle bruge en hest til en teaterforestilling. Og så sagde jeg, det kan vi da godt måske finde ud af. Og så var jeg inde og havde et møde med dem, uden Oliver, bare mig, hvor vi snakkede om det overhovedet var realistisk, og hvad det overhovedet ville kræve for at tage en hest ind på et teater, og sådan sikkerhedsmæssigt, hvad der var vigtigt, at de vidste, og hvad der var sikkerhedsmæssigt vigtigt for dem, at jeg vidste, og bla bla. Og da det så ligesom var en rigtig god snak, og de virkede mega fornuftige, og til at have stor respekt for at tage en hest med, så var vi derinde til en sådan førprøve, hvor vi bare var inde og teste om Oliver, hvad han sagde til elevatoren, og hvordan træningen med elevatoren var, og teste, hvordan han ville være inde på scenen, og hvad han overhovedet sagde til at komme ind på scenen. Og det gik mega godt, og vi testede sådan lidt lyde af, sådan hvad han ville sige til, der var forskellige lyde inde i rummet. Og det gik mega godt, Oliver var mega cool. Ja, og så var vi til anden prøve derinde, hvor vi så mødte instruktøren, hvor vi så skulle snakke om, sådan, hvad han så skulle lave i stykket. Altså hvad, ligesom, hvor jeg skulle gå og stå, og hvordan det skulle se ud, og sådan, hvad for nogle lyde der ville være, og noget lys og sådan noget, sådan at jeg også vidste, hvad jeg skulle træne Oliver i. Og det var så, jeg tror, at vores sidste prøve var i april, og så var vi faktisk til april, og så ind til de første prøver her i slut august, der har vi bare trænet trailer primært. Ikke fordi Oliver har aldrig været dårlig til at gå i trailer, men jeg vidste ligesom godt, at når han skulle køre frem og tilbage 5 dage om ugen ind midt i Odense, så skulle man være lidt bedre end bare almindelig god til at gå i trailer. Ja, og så var vi til de første prøver jo, der i sidste august. Og det var der, det også blev afgjort, om vi ligesom skulle være med. Det var der, vi ligesom tog den endelige beslutning, både teateret og mig, at det her, det tror vi på, kan lade sig gøre, og vi tror på, at det er sikkerhedsmæssigt forsvarligt og forsvarligt overfor hesten. Ja, og så besluttede vi, så det vi gjorde. Så havde vi 3 prøver og 3 forpremiere, og så var der premiere sidste torsdag. Og nu har vi så, lige nu er vi i gang i uge 2 af forestillingerne, og der er 5 uger i alt. Så det vil sige, at vi har den her uge og 2 uger mere, inden vi er færdige. Ja. Og nu er vi der. Og stykket er allerede i gang, så de startede stykket her klokken 5, og vi er på cirka 6:20. Ja. Så kan vi lige sige hej til Olli. Se, hvordan han har det. Hej Olli! Ej, kan vi skal se, vi kan se ham. Ej, det kan vi slet ikke. Hold kæft, far, dårligt til det her. Hjælp! Hej Olli! Hej Olli! Hej! Hvad nu, hvis det lige var der, han synes han skulle have sin morfar? Det er fordi, det er en trikshest. Det er Malte nummer 2. Skifter vi lige til det hovedtøj, han skal have på ind på scenen. Mm. Så nu er der en løs hest i Odense. Og hvorfor er det, at den har hovedtøj på? Det er faktisk fordi, at de ville have, at han skulle have et stangbid på, fordi det skal jo være lidt middelalderagtigt. Og så sagde jeg, at et stangbid, det kunne jeg sgu ikke lige klare, men at jeg havde en hackamore, og at sådan en jo ligner lidt. Og de har ikke forstand på heste, så da de så hackamoren, så var de jo sådan, ja, den er super. Så derfor har han den på. Så nu tænker jeg, at vi går en lille tur rundt i Odense. Det gør vi altid, inden vi starter. Bare lige for, at Oliver lige får lidt blod i benene. Nu hvor vi lige har stået og kørt en lille trailertur, ikke? I starten gjorde vi det også lige for at være sikre på, at han slappede af. Men det, som I kan se, slapper han rimelig godt af. Nu går en lille tur. Skal han have skiftet kostume.
Mens Jacqueline, hun holder Oliver og står og snakker med Bo, som er ham, der ligesom er scenelederen. Ham, der holder styr på, når vi skal ind og sådan noget. Så nu skal vi ind og skifte. Bagved i kostyme, der ligger her. Så kan man stå heroppe og kigge, hvor langt de er, så man ved, hvor man skal på. Så er det bare tilbage til Oliver igen. Nu lægger vi lige den her, som jeg skal på. Vi har klaret replikkerne, der er, når jeg skifter. Jeg har hørt så mange, især dem. Har du været ude og gå igen i dag? Ja, vi kommer også lige til at lægge en prut, har sagt til Bo. En prut bare? Ja, en prut med efterløb. I sand Tarzan Mamma Mia-stil. Vi kører. Det er da en hest, og så siger veninde, nej, Tim, det er da en hest. Så råbte jeg til hende, det er en forklædt ko. Så blev Camilla flot. Ja, tak, Oliver. Det er skide godt. Du har hattehår nu. Det kører med hesten. Så er jeg bare spærret inde. Vi er spærret inde. Var det også sikkerhedsforanstalter, du fik glad, at der var det her? Hmm? Yes. Jeg har sikkerhedsforanstalter, fordi jeg normalt står der ikke noget. Det er en heste. Jeg kan bare lige holde mig og skifte ringbånden, mens jeg går ind og skifter tilbage. Så må hun hellere stoppe med at filme, eller så går det bare galt. Så er det ind og skifte tilbage til normalt tøj igen.
Så er det bare ud at vaske op i den. Og så går turen hjem igen. Så godt. Hjem, kære hjem. Er han bare kommer direkte på folk bagefter? Ja. Så løber hver vild. Han hørte det.